Jan, det blev til en meget tiltrængt sejr på udebane over Skive i den her weekend. Først og fremmest, hvis du skal sætte et par ord på den 1-0 sejr, vi går hen og får, hvordan skal det så lyde? Jamen, utrolig vigtig sejr og godt for moralen. Det var lang tid siden, vi havde prøvet at vinde, så det var godt at sætte 3 point på kontoen. Og det var ikke så kønt, især i anden halvleg, men første halvleg synes jeg faktisk, vi spiller en ganske udmærket halvleg og skaber også flere chancer end det ene mål, vi scorer, men anden halvleg bliver så lidt nervøs, og vejrforholdene var heller ikke gode, og Skive trykker selvfølgelig lidt mere på, men vi holdt stand, og det var dejligt at få en 1-0 sejr. Ja, du siger selv, at der måske er lidt forskel på de her to halvleg. Hvad er det, der gør, at vi kan gå ud og præstere lige så godt i anden halvleg, som vi gør i første halvleg? Jamen, vi får ikke holdt så godt i kuglen som i første halvleg, og Skive holder os i højt pres. Og når vi erobrer den, var vi ikke gode nok til at holde i bolden og smide den lidt for hurtigt væk. Og ja, så kan man sige, så bliver vi måske også lidt nervøs for at miste sejren, kan man sige. Lidt bange for at vinde. En kliché, men vi holdt stand, og det var en utrolig vigtig sejr, og der blev fightet over hele linjen, og det er trods alt det vigtigste i den situation, vi er, at der bliver fightet for sagen, og ja, så skal selvtilliden nok lige så langsomt komme med spillet. Og man kan sige, at det skulle egentlig på papiret have været årets sidste kamp. Nu venter så en hjemmekamp, den rykkede kamp mod FC Fredericia nu på torsdag. Hvad er det, der skal leveres på banen, hvis vi skal gå ud og vinde den her sidste kamp før vinterpausen? Jamen, det er de samme dyder som i Skive. Det bliver højst sandsynligt nok heller ikke så meget kønt fodbold, i og med banen den nok bliver knap så god. Så det bliver de samme dyder med hård fight og knaldhårdt arbejde igennem 90 minutter. Og det er gutterne også klar til at levere, og så håber jeg selvfølgelig og tror på, at vi kan krydre det med lidt godt spil til tider. Forhåbentlig mange minutter. Men vi glæder os til den sidste hjemmekamp her, og det var godt med 3 point i bagagen, så vi har en masse selvtillid til torsdagens hjemmekamp. Og her til sidst, så meget glæder du dig til at få juleferie? Jamen, nu koncentrerer vi og fokuserer vi os lige på den sidste opgave, men jeg vil sige 3 point og så juleferie, så det kunne være dejligt.